Jeg har valgt at deltage i støttelotteriet, fordi jeg synes, det støtter nogle rigtig, rigtig gode formål. En ting er, at vores børn og vores spillere er med til at samle ind til det projekt, vi har, men de er også med til at støtte et rigtig godt formål i form af Kræftens Bekæmpelse, og det synes jeg var rigtig fed pointe at have med os. På støttelotteriet, der kunne jeg designe faktisk vores egen lodder her til vores lille kampagne. Jeg kunne sætte vores eget klublogo på, jeg kunne uploade noget billede, og så kunne jeg uploade noget tekst. Og i teksten her, der skrev jeg vores formål med det her projekt, og så beskrev jeg også, at nogle af pengene faktisk også går til Kræftens Bekæmpelse. Jeg hedder Frederik, og jeg er tennisskoleansvarlig her i Farum Tennisklub.